Let dansk. Side 12. Side 12. Hej Bo. Hvordan har du det? Hej Jan. Tak, jeg har det godt. Hvordan har du det? Tak, jeg har det også godt. Bor du i lejlighed? Ja, jeg bor i en 2-værelses lejlighed. Bor du også i lejlighed? Ja, jeg bor i en 4-værelses lejlighed. Hvilken sal bor du på? Jeg bor i stuen. Er der køkken i din lejlighed? Ja, der er et køkken, et badeværelse, en stue og et soveværelse. Jeg har også en lille altan. En altan? Hvor er du heldig. Vi har ikke en altan. Nå, jeg må afsted. Ha' det godt. Tak i lige måde. Stuen, altan, altan.